Total, Mann. Können wir nicht bei uns erwähnen? Lüdel. Was soll ich denn sagen? Hey! Dommer! Du flott, han også taget mit modig. Det vil jeg ikke have ham ud der. Høj, stor hoved, han har. Jeg var stålig, så jeg tager ham ud. Sikker sejr, baby. Williams lange indkast. Wow. Ja, det er et flot mål, det der. Ja, flot. Bliver clearet til Kusk. Kusk på den. Ui, Kusk, mand! Fremhavn er sindssygt godt. Og der er glæde ude på bænken. Steffa er også glæde dernede. Steffa jubler for første gang nogensinde. Ja. Og Kusk, han bliver reddet rundt. Farmand er selvfølgelig sur, den sad ikke helt op i hjørnet. Det kunne godt have siddet lidt bedre, men der er du hurtigt over at juble, ikke? Jamen, det er nødt til at være med i TV'et, ikke? Der sidder Kusk far der, farmand der. Der skal altså meget til, før han jubler. Kunne ikke imponere sådan en nordjyde der? Det er rigtig godt spark ind på Kusk. Så ser man lige her igen. Boom! Oish. Langsom reaction for Kips. Man ser den lidt sent. Ej, det er galt spark, Kusk, det der. Lidt, prøv lige mærke til Williams kast, hvor langt det egentlig er. Boom, siger det bare, mand. Boom, mand. De har benene solidt plantet i den nordjyske muld deroppe. Jeg tror sgu, hans far er vant til at se Kusk score. Han scorer sgu så meget, så... Ja. Der skulle ikke så meget juble over, tror jeg. Godt spiller 2-2 til Nikolaj der. Ja. Oh. Der er du lige at få en tredje sidste også, ikke? Det er også det, altså. Du sætter jo alt i gang. Jamen, det, altså. Hvorfor sætter han den ikke også ind, altså? Ja. Men ja, det er sgu flot held alligevel. Godt indlæg også. Ja. Ser vi lige her i slow. Ja, hvor fanden er højt. Hvor er det godt her nu. Der bliver... Skubber lige lidt. Skubber væk. Væk med dig. Åh, hvor er det godt lavet at tutu det der. Ja. Og spille fedt. Wow. Hvad skal den ind, mand? Hvor er du bare god, altså. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jus Jakob vinder den. Stærkt arbejde, Jus. Spiller tilbage. Spiller Sansa. Sansa. Sansa giver ham den igen. Jus. Fremragende sparket ind, Jus. Sådan. Der er altså kølig, når han får den der, ikke? Hvor er det godt, der er Jus, mand. Så viser han klassen. Altså man kan sige, at jeg starter det selv, ikke? Jo. Men det er godt spillet af Federico der, og så, ja, så er der no mercy for en mod. Du ødelægger jo folk, altså. Det er det, jeg bliver kaldt for, jo. Ødelæggelsesministeren. Bang, smasker jeg bare til den. Ja. Der er sgu ikke så meget at gøre for målmanden der. Godt spillet af Thomas. Er jeg overhovedet med i den her kamp? Hvor fanden sidder jeg og kommenterer den? Jamen jeg tror, skal vi lige, det er en af de kampe, hvor jeg var brændende varm, tror jeg. Delaney med en lang bold. Ligger godt. Nikolaj er stukket dybt. Starten kigger op. Han er 1-1. 1-1. Okay. 1-2. 1-1. Skudvind. Oj. Sætter to mand. Nel på den tredje. Til Jus. Jus tager den for en lutter. Godt mål. Sindssygt mål. Åh, hvor er det flot lavet, Nikolaj. Hop, Lutte, hvor skal du hen? Den tager jeg lige. Op. Åh, to mål, Jus. Ja. God gamle dag. Ja, det er et godt mål. Det er et flot opspil, starter Thomas. Ja, du skal jo også bakke den ind, kan man sige, ikke? No. Det gør du også. Ja, der er ikke noget. Prøv at se Lutte, han er lige ved at få den der. Lige prøv at se Lutte. Lutte tror, han har den. Nej, der har du så ikke alligevel. Og så kommer Lutte. Just kommer lige ind. Nej, Lutte. Godt lavet, Nico. Hvis du ser Lutte, vi kan prøve lige at prøve at tage målet der. Men, ja. Jamen, det er rigtig godt lavet, Nico. Som spiller bliver man nødt til at trække den der. Jeg får ikke godt touch derinde, det kan man sige. Så. Hvor skal målmanden hen der? Det er flot sparket der. Ja. Men Stefan er derude, så... Der er du i gang igen. Der kører jeg sgu da igen. Hvad sker der? Der er du sgu, kone. Der kom du sgu ind der. Ja, du sgu ramme mig der. Ja, så er du... Nej! Der er vi Kusk igen, den heldige der. Så scorer han lige to, ligesom mig. Hvad sker der, mand? Ja. Skal vi se, om farmanden han jubler derude? Ja, jeg håber, de filmer faren derude der. Vi ser, om han vil have noget. Åh, oh, der var han sgu. Han er sur. Han bliver sur, når han scorer, tror jeg. Ja, men kæft, han er sur, mand. Ja, Kusk, han sparker sgu på alt, du. Ja. Ja, desværre. Det tæller ikke for det. Det er ærgerligt. Jus arbejde. Jus, og i fræk aflevering ind til corner, men den ryger videre. Kusk bare første gang. Kusk er på pletten. Åh, den bliver der ramt af. Det er altså, den bliver rettet af. Ja, den bliver rettet af. Og går ind. Fremragende spark. Eller? Sådan, Kusk. Bum, jubelscenen fra Gu, som han hiver frem der.
Ja, farmand er stadig ikke helt tilfreds. Der er jo noget, der hedder et hat-trick. Man kan sige, det var godt sparket ellers. Ja, den rammer 2-3 mand på vej. Det er nok den, der er sur over. Målmanden har også lige fingeren på, ikke? Ja, jo, ja. Det var sgu 4 mand, den ramte der. Men et mål er et mål, så. Ja. Og der har vi ham, den konge. Det var en vigtig sejr der. Ja, det var der. 4-0. Færdig arbejde. Sådan skal det gøres. Holder 0 og scorer 4 mål, det kan sgu ikke gøres bedre. Jo, måske 5-0 eller 6-0, men... Det er lidt dumt sagt, det der. FCK TV bliver præsenteret af Unibet. Officiel bettingpartner hos byens hold.